Hvorfor så? Den gider bare slet ikke virke. Okay, stop. Stop. Du ved godt, du er den smukkeste, jeg nogensinde har set, ikke? Virkelig? Virkelig. Hvad er der med dig? Hvorfor smiler du så meget? Nej. Jeg drømte, jeg kyssede Lukas. Han er virkelig lækker. Nej. Er han ikke ret gammel? Jo. God formiddag, Anse. Nu tager det noget, jeg skal fortælle dig i pausen. Hey, Kasper. Jeg er heroppe, hvis der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål angående stilen, okay? Men så synes jeg bare, I skal arbejde videre med den i den her time. Aftale? Ja. Super. Lukas? Kan du hjælpe mig med stilen? Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige svare lige på en vigtig besked, så jeg ved dig lige om lidt, okay? 2 sekunder. Jeg har så virkelig brug for noget hjælp fra dig. Hvad så? Altså, det her spørgsmål, der var det deres problem. Ja, okay. Hvordan vil du beskrive det forhold, det ligesom har? Ja, det her spørgsmål, Ja. ja. Nej, men var Sara for meget, sådan at hun kan finde på at snakke med Lukas på den måde? Ja, men man kan jo ikke rigtig bebrejde det, jeg synes det. Men man skal da ikke gå rundt og have noget med en lærer. Jeg hørte faktisk, at han måske har noget med en, der går på skolen. Jeg tør vide på, at det er Sara. Og så sagde hun det der, og jeg tænkte bare, Ej, seriøst? ej, det kan man ikke sige. Det er latterligt. Så sig det. Ej, jeg vil simpelthen være. Jeg kan simpelthen ikke have hende. Men hvor var det egentlig, du havde hørt det der andet fra? Men der var bare nogen, der fortalte mig, at de havde set ham opføre sig meget underligt omkring en elev. Men altså, det kan jo kun være Sara. At det kan sagtens være. Men det er næsten også for åbenlyst. Vi skal også passe på med at tro på rygter. Jamen altså, du
så selv, hvordan hun talte til ham i klassen. Prøv lige at forestille jer at have sex med sin lærer. Altså, det er virkelig dårlige karakterer. Jeg tænker, hvis det er det der tilfælde, så trækker hun måske lige langt nok. Ja, det må jeg nok sige. Nu skal lige snakke. Ja, selvfølgelig. Hvad så? Nogen på skolen snakker om dig. Okay. Ja, nogen siger, du har et forhold til en elev. Du siger det der. Jamen, jeg hørte bare Agnes snakke om nogle rygter, og jeg var bange for, at folk finder ud af, at det er mig. Vi bliver nødt til at holde afstand. Der er ikke nogen, der ser sammen. Overhovedet. Jeg kan blive fyret. Jeg kan miste min kone og mit barn. Har du sagt noget til Agnes om os? Nej, selvfølgelig ikke. Jeg er klar over, hvad der sker, hvis folk de finder ud af, at det ikke er et løst rygte. Du kan sikkert også blive smidt ud, egentlig. Det er da ikke fair. Nej, man. Jeg vil gerne beskytte dig, ikke? Men for at kan gøre det, så er du bare nødt til at gøre præcis, som jeg siger. Hold din afstand. Hey. Det var heller ikke noget, jeg ønsker for os, det her, vel? Du forstår det godt, ikke? Hej, Lukas. Hej. Jeg skulle egentlig bare udprinte nogle spørgsmål til en bog. Ja, det var pudsigt, det skulle Elisabeth også. Er det spørgsmålet til Hawthorns bog? Ja, så kom her med, så skal jeg nok hjælpe dig. Tak. Jeg skal lige lukke ind i systemet først. Værsgo. Ja, tak. Lukas, det kan egentlig også godt være, at jeg prøver at snakke med nogle spørgsmål her. Ja, helt sikkert. Jeg skal du lige hjælpe Elisabeth med noget andet teknisk, så kan vi ikke tage den bagefter? Fuck. Vent lige her, og så kom 5 minutter for sent til timen, okay? Hester Prynne. Hvad siger I? Er hun en beundringsværdig karakter, eller er hun ikke? Sara, hvad synes du om Hester her? Synes du, det er fair, hun skal rundt med det her store røde bogstav, som ligesom viser, hvad det er, hun har gjort? Hun har opført sig dumt, og det fik konsekvenser. Det er da helt i orden. Efter min mening er der overhovedet ikke nok fokus på præsten Dimmesdale. Han er jo ligesom også skyld i, at Prynne får et barn ud af ægteskabet. Jeg synes egentlig ikke, hende Hester er særlig meget værd. Hvad er det helt præcis, du mener med det? Hun er bare så naiv. Og derfor behandler folk hende som en kælling. Det er da logisk nok, ikke? Som en kælling. Du hørte mig måske ikke første gang. Du synes, Hester virker som en kælling? Elisabeth! Stop. Først kommer du for sent, og nu begynder du at lave på styr. Jeg gider det ikke. Okay? Vi går videre.
Spørgsmål 5. Elisabeth? Hvorfor gik du? Elisabeth, vent. Du ved godt, du kan sige det til mig. Ja, men jeg ved ikke, om jeg kan fortælle dig det. Det er mig, der har været sammen med Lukas. Elisabeth, det kan du ikke. Han er din lærer. Ja, men jeg kan stadig godt lide ham. Han udnytter dig bare. Du forstår det jo ikke, Agnes. Der er ikke noget at forstå. Og hvis du ikke selv kan se det, så bliver jeg nødt til at tage til rektor i morgen. Seriøst, Agnes, det kan du ikke mene. Hvis du ikke selv kan se, der er noget galt i det. Lukas, kan vi lige tale sammen? Det passer ikke så godt. Men jeg savner dig virkelig meget. Jeg har brug for, at vi taler sammen om alt det her. Jamen altså, indrømme, jeg blev lidt nervøs, da jeg så der herinde med hende i går. Det var meget underligt. Elisabeth er en elev, som er en lille smule forstyrret. Hun har bare brug for, at man tager lidt ekstra hensyn til hende. Jeg stoler på, at du ikke siger det her til nogen, men jeg tror, hun har nogle problemer på hjemmefronten. Så jeg vil bare sikre mig, at hun var okay. Jeg har bare savnet dig. Nej? Du ved godt, du er den smukkeste, jeg nogensinde har mødt, ikke? Jo da. Prøv at se her. Nej, fuck. Jeg tror altså, at rektor vil være glad for at se, hvad hans ansatte render rundt og laver. Seriøst, fuck, du er sej.